ikke godt for diktatorer, at demokratiet består. Alle har ret til demokrati. Demokrati er godt for alles frihedsrettigheder. Dernæst så er demokrati godt, fordi det gør det muligt for en befolkning at udskifte en inkompetent regering. Ja, det er der sgu endnu. Det gode gamle demokrati. Siden 1800-tallet har det præget vores hverdag. Efter enevældes fald i 1849 og kong Christian den 7. underskrev den første grundlov, har vi danskere haft en markant større indflydelse på det samfund, vi lever i. Men hvad er det, der gør demokrati så godt? Jeg har sat mig for at finde ud af det. Hvorfor mange mener, at demokrati er den bedste styreform, der findes? Jeg er taget hen til et helt specielt sted. Et sted, hvor huse, folk, ja stort set alt ligner det gjorde engang. Dengang, da demokratiet blev født. Filmer du? Ja. Hej, i dag... Jamen for helvede da. Jamen kan du se, at skiltet står der? Så skal man jo se, hvor vi er. Ja. Tak. Ja. Pæn goddag. I dag er vi kommet til den gamle by for at høre noget om demokrati, som I kan se på det skilt her. Så går vi ind. Som vi alle sammen ved, underskrev kong Christian den 7. grundloven i 1849. 1849 var det, ja. Men hvad betyder demokrati egentlig for os? Hallo? Jeg skal huske at tage skoene af. Ja, der er ingen. Hey, goddag. Hvis jeg nu siger demokrati, hvad siger I så? Jeg har lige nogle spørgsmål. Undskyld, må jeg spørge dig om noget? Har du kamera med dig til? Ja. Spørg dem der hende, hvad er det? Af hvad? Altså, hvis jeg nu siger demokrati, hvad siger du så? Jeg går ikke op i sådan noget. Det kan hun ikke lide. Undskyld, må jeg spørge dig om noget? Nej. For en skala fra 1 til 10, hvor meget betyder demokrati så for dig? Skalaen starter på 1. Nej. Demokratis fødsel, demokrati, demokrati, ja, demokrati, ja, la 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 la. Hvis jeg siger demokrati, hvad siger du så? Jeg siger, det er vigtigt for vores samfund. Hej drenge, når jeg siger demokrati, hvad siger I så? Jeg tror ikke, der er særlig mange, der er med på det. Når jeg siger demokrati, hvad siger du så? Fint. Okay. Har det betydning for din økonomiske indkomst? Demokrati? Ja. Nej. Jeg tænkte jo, at du var kvinde. Det er ret sort, det der, var. Nej. Nej. Pædagog. Hej. Hej. Hvis jeg siger demokrati, hvad siger du så? Så siger jeg, der siger jeg, at det er en demokrati, det er, at man alle sammen er enige om nogle ting. Ja. Hvad har demokrati af betydning for dig? Det har stor betydning for, at jeg lever i et samfund, hvor at vi kan være med til at vælge, vi kan være med til at sætte vores aftryk med de ting, vi gerne vil. Der var jo meget om, at der var jo ikke særlig meget ligestilling i gamle dage, kan man sige. Nej. Det blev meget bedre. Kan det godt ses, eller kan det godt mærkes som borger? Ja, det kan godt mærkes. Det kan mærkes på den måde, at i gamle dage, der var det man kaldte et patriarkalsk samfund, hvor manden, fordi han var på arbejdsmarkedet, tjente pengene. Og nu her, hvor også kvinderne er kommet ud på arbejdsmarkedet, så er der blevet mere ligestilling mellem mænd og kvinder. Yes. Og det er gjort så,
At vi kan se for eksempel, at i vores folketing, der er statsministeren en kvinde, Marianne Vestager, eller hvad hedder hun, Margrethe Vestager. I dag, der skal vi interviewe en, der ved rigtig meget om demokrati. Det er faktisk hele hans liv, det omhandler demokrati. Og her sidder vi med Kasper Madsen. Goddag. Pæn goddag, Kasper. Der kan man sgu sidde ordentligt. Nej, det er ikke lige for det. Ja. Demokrati. Hvordan startede det egentlig? Altså, hvordan kunne man lige pludselig tænke, jeg skal sige med demokrati? Jamen, kvinder og mænd skal være ens. Det var jo blandt andet på grund af uenigheden blandt borgerne og sådan noget, der indførte det, og ja, det skal lige. Tak. Så, altså, fordi enevælden blev væltet, du ved godt, hvad enevælden er, jeg går ud fra. Ja, men altså, du kunne godt uddybe det, men jeg ved det jo godt. Enevælden, det var jo, hvor der var ene herskere i landet, det havde vi jo i Danmark indtil 1849. 1849 sagde man. 1849, ja. Og det var jo kongen, der regerede meget. Han var jo en form for diktator, om man vil. Og dog ikke så voldsom grad, som man måske kan opleve i Nordkorea var. Det står sådan ved det en. Så er der måske ordet der. Men, vi siger tak til Kasper Madsen. Jeg vil godt. Ja, så var det vel i grunden en god ting, da kong Christian den 7. underskrev vores første grundlov dengang i 1849. Jeg har fået et rigtig godt indblik i, hvad demokrati betyder, og hvordan det påvirker vores liv. Det virker i hvert fald som om, at mennesker, som lever i demokrati, er tilfredse med den styreform, der har regeret i Danmark i over 150 år. Nu vil jeg tage hjem til gode gamle Odder og fortælle mine venner og min gode lærer Linda og Merete om alt min nye viden om demokratiets fødsel.